Velkommen til Grisens åndedrætssystem med Kent, Aske, Patricia, Nana og Søren på Søfart BOC Fyn, Ærø, årgang 2011-2013, 1. P. Vi fik til opgave af naturvidenskabelig faggruppe at undersøge, hvordan gris indvold så ud indvendigt. Som I kan se her, så sidder Nana og kigger lidt på leveren. Leveren er ret stor, vi var heldige at få med i vores gris. Nana vælger så derefter at skære tungen af grisen for lettere at komme ned til luftrøret og spise røret, hvorved vi så kan finde ud af, hvordan grisen optager iltet og derved får den med i lungerne. Det tager lang tid, vi kan nå at skære tungen af, så vi har valgt at spole en lille smule, for at I skal kede jer helt ihjel med at se på. Det vi ser på her, det er luftrøret, hvor det går ned. Det er lige efter tungen, og det er ret stort. En cirka er på størrelse med en 5 kroner. Her har vi hjertet, leveren. Vi tager resten af tungen af. Tungen ligger så fint stille der. Vi kan se her, så står vi og roder lidt med lungerne. De dele, der indgår i et åndedræt, er næsehule, svælg, mundhule, strubelåg, luftrør, mellemgulv, bronkiole, lungelap og skjoldbruskkirtel. Det er vores kroppe, og grisens kroppe i dag, som vi har forstået her, forsyner sig kroppens celler med ilt til respiration. Restproduktet her er CO2, som lungerne skal ånde ud af kroppen. Lungelap forhindrer at anden luft er passeret ned i lungerne, medmindre man selv ånder efter vejret, som for eksempel når man under vand i en længere periode, derved druknet ud. Luftrøret er luftens transportrør fra mund til lunge og lunge til mund. Det er det, vi finder skal til at skære lidt længere op, så vi kan se ned i det. Lige nu står vi og kigger lidt på hjertet, vender det så rundt for let at komme ned. Vi fik til opgave at prøve at puste lungerne op. Det gøres på 2 muligheder. Det første er, at man tager simpelthen også rør ned i luftrøret, dækker det godt til, og prøver at puste op. Det kan man gøre, hvis man ikke selv ønsker at sætte munden ned på luftrøret eller andet grund. Det er ikke lige så effektivt som det andet, da meget luften siver ud gennem, hvis man ikke sætter det helt fat. Man kan se, at lungen løfter sig lidt, mens man får luft ind, og den anden prøver lige på at gøre dem lidt mere frie, så de ikke ligger nedenunder. Her prøver Nana på, efter vi har prøvet, og det mislykkes en lille smule, prøver Nana så at skære luftrøret og spiserøret mere tydeligt op. Det gøres ved, at man tager en saks og simpelthen klipper lidt op. Lungerne holdes rene ved at luftrør, bronkioler, består af slimproducerende celler og er dækket med femmerhår, som transporterer sod, støv og bakterier op til svælg, når vi hoster, for at formindske den indtag af bakterier og svælg og slim af støv og bakterier, vi indtager. Luften pumpes ind og ud af lungerne, når mellemgumsmusklen trækker sig sammen, og der opstår et undertryk, og der bliver suget ilt ned i lungerne. Når den slapper af, suser luften ud med ca. 4% CO2 igen. Her ser vi hende hvordan vores naturfagsgruppe lærer prøver at puste lungerne op ved at simpelthen sætte munden ned på luftrøret i stedet for brudt rør. Det giver et meget bedre resultat, og som man kan se, så puster lungerne så meget, meget større op, og begynder lige stille ligne som sådan en slags balloner faktisk. Det hvide I kan se er simpelthen når lungerne er fulde, altså på deres maksimale kapacitet. Det røde er stadigvæk landet ikke helt op. Det tager et lille stykke tid, og vi spoler stadigvæk for at den ikke tager over en time, den her film. Når man så puster lungerne op, kan man så vælge at røre ved dem, og de føles utrolig elastiske. Man kan se, så Asger synes det er lidt sjovt at prøve at prikke til dem. Hvad der sker med udvekslingen af ilt og CO2 mellem lungerne og blodet. I cellerne er mængden af CO2 højere end i blodet, og derfor giver CO2 af sig selv over i blodet. Og derfor siver CO2 af sig selv over i blodet,
hvor en del binder sig til røde blodceller. Det er simpelthen på grund af trykforskellen, der er mellem CO2 i cellerne og CO2 i blodcellerne. De røde blodceller. Resten opløses i blodvæsken. Koncentrationen af CO2 er meget lav i alveolerne, så CO2'en diffunderer hurtigt igennem karvæggen og ind i alveolens hulrum. Koncentrationen af ilt er meget høj, og da blodet er meget iltfattigt, vil iltmolekylerne ved tilfældige bevægelser banke ind i alveolevæggen og passere videre over i lungekapillærerne, da væggen er gennemtrængelig for ilt. Her der ser de en af hovedpulsårerne, ikke blodårerne, som går op forbi sammen med luftrøret. Når man snakker om lungeventilation og åndedrætsfrekvens og åndedrætsdybde, så er det antallet af vejrstrækninger per minut, som er åndedrætsfrekvensen. Åndedrætsdybden er, hvor meget luft du kan have i dine lunger ved et åndedrag. Lungeventilation er den samlede mængde luft, du ventilerer per minut. Lungeventilationen er i liter per minut. Derved åndedrætsfrekvens gange åndedrætsdybden, og der åndedrætsdybden er så en halv liter i hvile. Her har vi så valgt at skære vores dejlige luftrør op. De er relativt lette, og det ser sådan cirka sådan. Nej, jo, luftrør. Som man kan se om bare få sekunder, når kameraet igen kommer ned til luftrøret, kan man se hvordan luftrøret deler sig op til andre huller. Der er et stort hul i midten, og så er der små huller i siderne. De små huller deler sig videre, der kommer flere længere ned i luftrøret, som deler sig ind til lungerne, og derved kommer luften ind til alveolerne. Min fejl, bronkierne. Hvad er det, der styrer vejrtrækningen, og hvorfor varierer den? Vejrtrækningen bliver styret af hjernestammen, og er derved en passiv mekanisme. Denne passive mekanisme kan overtages af hjernen og gøres manuelt. Når musklerne arbejder, skal de bruge mere ilt, end hvis de er i hvile, så hjertet pumper blodet hurtigere rundt. Dette ses for eksempel, når man dyrker motion. Mens man dyrker motion, udvider ens iltkapacitet i blodet, og der transporteres mere rundt. Dette skyldes det forøgede brug af luft, musklerne skal bruge. Her har Nana så fået skåret det hele luftrøret næsten hele vejen op. Man kan se, der er flere af de små huller, der går ud til lungerne. Når man kommer langt nok ned med det her luftrør, så vil det sidst blive så småt, at man ikke længere kan gå videre. Det vil sige, at den ender sådan set ud i en form for V-formation. Den anden prøver på at skære lidt videre op, for at se om det er tydeligere at huller den ned. Efter at vi fisker os meget op som luftrør som muligt, vælger vi så derefter at skære lungen op. Dette gøres for at se kigge ned i selve lungen, som vi kan se her, hvordan lungen simpelthen er opbygget. Det ligner, jamen det er svært at forklare hvad det ligner, det kan I næsten bedre selv se. Men det er simpelthen lunge indvendigt. Og sådan ser vores lunger altså også ud indvendige. Det skal lige siges ved nu, at en gris og et menneskes indvolde, altså hvordan de er opbygget, hvor de sidder, samt hvordan de ser udvendigt, er identiske til mennesket. Derved er grisen også utrolig fantastisk dyr til for eksempel analyse af det her, for så slipper vi for at slå mennesker ihjel. Her skal vi så lungen af, efter vi har kigget i den, og Nana hun prøver på at trykke på den. Det gøres for at se, om man kan se, at luftbobler samt blod simpelthen siver ud fra de her bronkier og bronchioler. Det kan være rigtig svært at se på filmen, da det hele er rigtig meget rødt. Og desværre så er vores filmkvalitet ikke lige frem high definition eller Hollywood. Nana skal have et lille stykke af lungen for let at kunne presse den. Det er relativt let at skære i, og det går også relativt hurtigt. Og flop, der røg den af. Nana prøver at trykke lidt på den, og det kan være lidt utydeligt at se på filmen, men der kommer faktisk til dels lidt blod ud. Hvis I kan se det her, så kommer der lidt blod, og der kommer også en lille sort prik derovre på den side. Og en smule luft. Mange tak for at have set vores film, og specielt tak til Duncan Slagteren.